stille jer, det er, at jeg gerne vil tage jer med ind i den situation, hvor der er en, der ringer 112. Så en indringer står ude og ringer 112 omkring en hændelse. I det her tilfælde, den her case, der taler vi altså om en hændelse, som vi skal køre til. Det vil sige en hændelse, der vedrører noget brand. Det vil sige, at vi også har vagtcentralsiden af det. Så en indringer ringer 112, taler med en alarmoperatør. Alarmoperatøren får hurtigst muligt fat i, hvad er det, der bliver ringet om, hvor bliver der ringet fra, hvad er det, vi mener, der skal sendes afsted. Alarmoperatøren sender opgaven videre til kollegaerne over på vagtcentralpladsen, som begynder at se på, hvem skal så køre ud til den her. I mellemtiden der har alarmoperatøren alt andet lige fået de informationer, personen skal have fra indringer, og afbryder opkaldet, så man er klar til at tage de næste 112 opkald, der måtte komme. Vagtcentralen går så i gang med at sende det rigtige mandskab, de rigtige køretøjer, ud til skadestedet. Videregiver de informationer, som man har fået fra alarmcentralen til mandskabet, til køretøjerne, så de har de rigtige informationer omkring den hændelse, de er på vej ud til. Og mandskabet, de kører naturligvis afsted, blå blink, og sidder og læser op på undervejs, hvad er det for en hændelse, man er på vej ud til. Indringeren, ja, han eller hun står og venter på, at der kommer nogle brandkøretøjer frem og begynder at hjælpe med det, man nogle gange har ringet ind om. Så den tidslomme i det her, i den her tidslinje, jeg godt kunne tænke mig at få noget input til og se, hvad man kunne gøre på om noget. Det er den situation, det tidspunkt, hvor indringer, hvor der bliver lagt på for alarmcentralen, altså alarmcentralen afslutter opkaldet med indringer, frem til at det første brandkøretøj er fremme. Der går typisk ikke mange minutter, men i de her situationer, når man står i en kritisk situation, det kan være en lejlighedsbrand, en villabrand, hvad det nu måtte være, der kan få minutter føles som rigtig, rigtig lang tid fra indringer. Så vi står altså i en situation, hvor indringer står i en kritisk og potentielt stresset situation, står og venter, måske synes at der går lang tid, på trods af at der går måske 3, 4, 7, 8 minutter, hvad der nu tager. Så casen er, at jeg vil gerne have jeres hjælp til at prøve at se på, hvad kan man gøre? Er der noget, vi kan stille til rådighed for indringer, så indringer får noget mere information om, hvad der sker? Måske kan vi også sikre, at vi kan undgå, at indringer vælger at ringe 112 igen for at spørge til, hvornår vi kommer. For det er klart, står indringerne og ringer 112 igen, ja, så optager man jo en plads på alarmcentralen, som jo kunne være en, der ikke havde haft fat i os før, skulle have fat i os. Så vi har brug for også, at der ikke bliver for mange genringere. Vi har også brug for at sikre, at indringer står derude, er klar til at tage imod mandskabet, når brandkøretøjerne når frem. Det kan være, at de skal guides til en bestemt kørevej, eller hvad der ellers kan være i den givne situation. Og så har vi brug for, dybest set, at vi kan gøre så meget som muligt for, at indringer ikke bliver mere stresset og får en endnu mere presset situation i at stå og vente. Når vi tænker sådan nogle løsninger her, så er det selvfølgelig vigtigt, at vi overvejer, om der kan være nogle etiske forhold. Hvad skal man kunne se? Hvem skal kunne se hvad? Hvor lang tid skal det være tilgængeligt? Vi har også hele persondataforordningen af GDPR at tage hensyn til. Og måske ud fra et teknisk synspunkt igen, vigtigst af alt, det skal være nemt. Det skal være intuitivt. Der er ikke et bestemt personkarakteristika for dem, der ringer 112. Det er unge som gamle. Det er personer, der taler dansk. Det er personer, der taler alle andre sprog end dansk. Det er nogen med høj teknisk kunde. Det er nogen med lav teknisk kunde. Alle skal kunne få fat i alarmcentralen. Og det kan alle i dag. Så hvis vi stiller noget til rådighed, der skal kunne hjælpe, så har vi naturligvis også et ønske om, at det skal kunne hjælpe alle, der har lyst til at få noget ekstra service. Så casen er, kort fortalt, hjælp os med at prøve at lave en service på den ene eller den anden måde, der tager højde for de forskellige ting, jeg lige har nævnt, og som dybest set kan hjælpe pressede personer i en kritisk situation, forhåbentlig også hjælpe til, at der ikke bliver lavet for mange opkald til 112 i ventetiden, og måske endda også hjælpe med, at den tredje part, mandskabet, brandkøretøjerne, kan få måske noget yderligere information og yderligere hjælp, når de når frem. Først og fremmest skal man sige, så beklager jeg ikke kunne være til stede i dag. Jeg er på ferie, så det kunne ikke lade sig gøre. Men jeg og så en kollega, områdelederen for netop for vores alarm- og vagtcentral,
deltager her i senere, når vi skal ind og høre jeres spændende input til det her, jeres potentielle løsninger, og se om det er noget, vi reelt set kan arbejde videre med for at få sat rigtigt i drift. Det er et ønske, vi har, at prøve at få gjort noget ved den her tidsperiode, hvor vi ved indringer ikke har den helt store indflydelse, man rigtig gerne vil hjælpe dem godt på vej. Så jeg glæder mig til at se jer, og jeg glæder mig til at se, hvad I kommer på. Tak for det.